det her det er så vejen ned mod Ravningbroen, og Ravningbroen er jo verdensberømt, fordi det er en af de længste vikingebroer, der eksisterer. Eller den eksisterer jo sådan set ikke, men den eksisterede engang. Over 900 meter tværs over Vejle Ådal i forbindelse med Hærvejen. Og samtidig så ligger der ved siden af den gamle Bindeballesti, som er den gamle Vejle Vandel jernbane, som nu er lavet om til henholdsvis grussti og en asfalteret cykelsti. Det kommer lige her fremme. Nu kører vi ned over tværs over Ådalen nu. Vi lige kørt igennem Vingsted Skovvej. Og kan vi se her. Og nu kommer vi så over Vejle Å. Og der det røde hus fremme, det er den gamle Ravning station. Og hvis vi lige ser herover til venstre, kan man lige ane noget af den gamle vikingebro. Ja, der forsvandt den vist. Yes. Og så fortsætter vi op af en stejl opkørsel her gennem skoven op mod Ravning by, den gamle Ravning by. Og der skal vi vist sejtrække. Lige et øjeblik, jeg skal lige skifte gear.